Men Tommy, han lige render rundt og får styr på de sidste stikforbindelser, og det er noget med, at han skal køre sit bord op, og jeg har jo selvfølgelig bare snurret ledningerne rundt om alting. Sådan er jeg. Så kan jeg lige prøve at tage telefonen og sige, hallo, hvem har vi der? Hej. Hej, hvem er det? Det er en lille smølf. En lille smølf, det var da noget mærkeligt lugt. Du har simpelthen fået så mange tæsker, du er blevet helt blå. Ja, har jeg. Puha, det lyder sgu da ikke så godt, min ven. Jamen, hvad kan vi gøre for, at du måske får en normal ansigtsfarve igen? Ja, det ved jeg ikke. I kunne jo måske spille et nummer, som jeg ønsker. Så skal du eddersprøjt mig også ro et højt dong. Okay, men må jeg ønske først? Ja, selvfølgelig må du det. Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Et balls med klonker. Det må vi se, om vi kan finde. Jeg tror faktisk, vi har slettet den, fordi vi synes ikke, at de synger om et mandligt kønsorgan, men vi prøver lige at kigge på det. Okay. Det er godt, og et kæmpe stort hit. Okay. Tusind tak skal du have. Ha' en fornøjelig aften. Der blev simpelthen allerede lagt på det. Og så har vi også fået Tommys spor kørt op. Du synes altså, vi skal stå i dag. Er det fordi, vi skal danse sådan lidt mere, eller hvad? Ja, der skal være total gang inden. Vi skal jo sende mange timer i dag. Det skal vi sgu. Vi skal jo sende hele vejen frem til 24.00, og også med vores store hjælpeprogram Go-Kart, hvis der er nogen, der har nogle problemer.